Introduktion til værkstederne på Værkstedsservice. Værkstedsservice har 6 forskellige værksteder, der giver mulighed for mange forskellige artede arbejdsopgaver. Du vil i denne video blive introduceret til værkstederne og de muligheder, vi tilbyder. Genbrug. Omdrejningspunktet i Genbrug er vores butik på Hattingvej, der både har tøj, egen børneafdeling og en masse godt genbrug. Det er her, de varer, der er stillet til genbrug på genbrugspladserne ender, efter de er blevet sorteret, ordnet, efterset, pudset eller vasket i de forskellige afdelinger i genbrug. Vi har også et cykelværksted, der sørger for, at gamle genbrugscykler næsten står som nye, når de sælges i butikken. Genbrugsværkstedet er inddelt i 8 områder, hvor der er mulighed for at tilgodese individuelle behov. Pakke og montage. Pakke og montage har eksterne kunder, de samarbejder med. I afdelingen vil du arbejde med at pakke varer for forskellige firmaer. Det kan være lige fra hårpynt til VVS-udstyr. I pakke- og montageafdelingen er der ingen akkorder, så du har mulighed for at arbejde i et helt dit eget tempo. Og også mulighed for at arbejde i et stille område, hvis du har behov for at genstarte dit arbejdsliv i rolige omgivelser. Modulværkstedet. På modulværkstedet er der fokus på upcycling. Pladecovers bliver til gaveposer. Stofrester til indkøbsnet, kornpuder eller andet. Og kommoder får nyt liv til glæde for børn og barnlige sjæle som legekomfurer. På værkstedet kan du både arbejde med trin for trin opgaver og udfordre din egen kreativitet. Service og event. Service og event er den udkørende afdeling, der løser udvidede pedelopgaver. Opgaverne spænder fra at hakke, luge og buskrydde over hjælp til skoler og daginstitutioner til at opstille middelalderfestival. Ønsker du en alsidig hverdag, hvor du er i arbejdstøj og ude i den fri natur, så er service og event et sikkert valg for dig. Kantine. Har du lyst til at hjælpe med at lave mad? Så har vi vores egen kantine. Opgaverne spænder fra hjælp til tilberedning af dagens ret, over fremstilling af snacks og tilbehør, til køkkenrengøring og servicering af borgere og ansatte på Norgesvej. Rengøring. Rengøringsafdelingen sørger for, at der er pænt og rent indenfor på Norgesvej. Du bliver trænet i at bruge de samme systemer og farvekoder, som bliver brugt inden for rengøring i resten af kommunen. Den store forskel er dog, at du kan arbejde i dit eget tempo uden deadlines hos os. Alle værksteder kan tage borgere i afklaringsforløb, og disse værksteder kan tage borgere i nytteindsats. Vi ses på Norgesvej.